Velkommen til TVM, Multimedieklubbens lokal-tv. I dag har vi mange forskellige indslag på programmet, og vi lægger ud med vores lokale TVM-nyheder, hvor vi blandt andet skal kigge nærmere på det kommende statsfængsel, hvor man nu er i gang med at støbe fundamentet. Derefter skal det handle om den kommende omfartsvej. Det er lørdag den 15. november, den åbner, og vi har fået en samtale med borgmester John Brædder, der fortæller nogle af fordelen ved den bynære omfartsvej udenom Nykøbing Falster. Vi skal også kigge tilbage på byggeprojektet, hvor Multimedieklubben har været med undervejs, og vi taler også med en af arkeologerne, der gravede inden vejprojektet gik i gang. Derefter skal vi have musik fra torvet i Nykøbing. Det er tilbage fra i sommers, hvor rockgruppen Turnaround gav koncert. Og vi slutter af med et tilbageblik på festugen for i år. Det er teater- og musikforestillingen, der blev afviklet i Maskens Sal i forbindelse med Kulturklass. Det er Daimi og Jytte Abildstrøm, der opfører forestillingen Red Ladies. Her er TVM Nyt. Vi starter op på Nordfalster, hvor man nu er kommet rigtig godt i gang med at bygge statsfængslet, der skal give plads til 250 indsatte. Muren rundt om fængslet er næsten færdigt, og nu er man begyndt at støbe fundamentet. Planen er, at man inden for de næste par uger begynder at rejse væggene, og en gang i 2015 bliver der holdt rejsegilde. Selve fængslet skal være færdigt i 2016, men der er det også et år forsinket i forhold til de oprindelige planer. Hele projektet måtte gå om, da der ikke kom nogen tilbud, der matchede det budget, der var lavet til fængselsbyggeriet. Man måtte lave en omprioritering af hele byggeprojektet, og så lykkedes det endeligt at finde et tilbud, der passede med økonomien. Her ser vi støberiet af fundamentet på en af de bygninger, som skal indeholde statsfængslet. Og nu skal vi se en 3D-animation, der viser, hvordan fængslet kommer til at se ud, når det engang er færdigt. TVM følger selvfølgelig byggeprocessen på Nordfalster, indtil fængslet er klar til at blive indviet. Og nu skal vi videre til Nykøbing Falster Travbane. Den er lukningstruet, efter regeringen har skåret i støtten til travbanerne rundt om i Danmark. Vi får her en kommentar fra borgmester John Brædder i Guldborgsund Kommune. Så helt igennem, så synes jeg simpelthen, det er en vanvittig beslutning, som jeg i hvert fald vil lave rigtig meget ballade over. I første omgang over for ministeren, og hvis det skulle gå så galt, så at travbanen kommer til at lukke eviggyldigt, så mener jeg, så må vi prøve at sætte alle gode kræfter i spil for at se, om vi kan få den til at overleve et år eller to, indtil der kommer nogle fornuftige mennesker, som siger, jamen den aftale, vi fik lavet dengang, den kommer sgu lige til at skrue tilbage. Lad os nu få nordisk spil i gang, og så er vi egentlig tilbage og har sparet de penge, som intentionen var. Altså,
Jeg har sjældent hørt noget så vanvittigt som det her. Vil Guldborgsund Kommune kunne gå ind økonomisk på nogen måde og støtte travbanen, så den vil kunne blive reddet? Altså, vi er jo ikke blandt den rigeste af de 98 kommuner, om jeg så må sige, under at underspille det. Selvfølgelig vil vi, hvis vi satte os det for at kunne gå ind og understøtte Nykøbing Travbane, og vi er selvfølgelig også villige til at kigge på et stykke hen ad vejen, om vi kan omfordele nogle midler. Vi giver jo forskellige sponsorater rundt omkring. Problemet er jo bare, at hvis vi skal væve den pulje, vi kender i dag, så går det jo over nogle andre faciliteter, og jeg ved jo, at de store byer, som virkelig har råd til det her, de er ude med massive sponsorater omkring deres travbaner, og så synes jeg virkelig, at det her det giver mening også, at man fra tipstjenestens side, når det nu er et plusregnstykke i sidste ende, siger, at det her det vil vi egentlig godt, som en af Danmarks kulturarv, understøtte. Det er jo ikke sådan, at det koster staten penge, det her, fordi de får faktisk spilindtægter tilbage for det her. De vil gerne bare have flere spilindtægter. Og så er der jo endelig også det i det, at netop trav er en af de steder, hvis man spiller på det, så er det der, man får pengene flest gange tilbage i forhold til både tips og lotto og odds og hvad vi ellers kender. Og det er jo selvfølgelig også en motivationsfaktor for danske spil for at sige, om skulle vi så ikke bare se, om vi kunne få udryddet det. Fakta er, at hvis man gennemfører den her aftale, så er man i gang med at nedlægge dansk travsport. Og det kan jeg nok se en kulturminister stå på mål for, hvis det bliver scenariet om 3-4 år, for det gør det. Er der sat nogen dato for, hvornår det endelig bliver afgjort, om travbanen den får lov at overleve? Jamen, der skal jo være en aftale på plads her senest 1. januar, fordi de besparelser, som der er lagt ind, de starter jo op 1. januar 2015. Og det vil sige, at nu er der første behandling af lovforslaget her på torsdag. Og så bliver der jo en anden behandling, som vist nok ligger ultimo november, som jeg har forstået det. Og i den mellemliggende periode, jamen, der er jo gode mennesker fra travbanen, som er på Christiansborg og demonstrerer nu her på torsdag, hvor førstbehandlingen er. Og dernæst så ved jeg også, at den lokale hestesportsforening, de har søgt foretræde for kulturudvalget den 19. Og jeg vil, som nævnt, med de tre andre borgmestre, nu forsøge at få et møde med kulturministeren. Det tror jeg, det kan lykkes. Det er der i hvert fald givet udtryk for, at det kan. Hvor jeg vil prøve at forklare sammen med de tre andre borgmestre, hvad det her faktisk betyder. Fordi det her, det handler ikke kun om travsporten. Det handler også om, at der skal være andre ting ude i provinsen, end folk, der går i nationaldragter. TVM følger udviklingen om travbanen lidt syd for Nykøbing. Det er i løbet af efteråret, den endelige beslutning bliver taget, og 1. januar travbanen måske skal lukke. Her skal vi kigge på et andet byggeri, der skrider planmæssigt frem. Det er byggeriet af Sofieskolen i Nykøbing Falster. Den kommer til at ligge skråt over for Katedralskolen, og man er nu i fuld gang med at rejse væggen til skolen, der skal åbne om godt halvandet år. Skolen skal i første omgang aftage eleverne fra den gamle Nørreskole og Ejlgeskolen, der nu er lavet om og hedder Fjordskolen. Skolen får i alt plads til 900 elever. Det var TVM Nyt for denne gang. Nu sætter vi fokus på den kommende omfartsvej, der skal åbne på lørdag den 15. november. I den anden udsendelse om Nykøbing Falster omfartsvej sætter vi fokus på hele processen tilbage fra man startede og til den nu er snart færdig. Den skal åbne på lørdag den 15. november, og vi har spurgt John Brædder, hvad betydning det har for Guldborgsund Kommune. Jamen, det har meget stor betydning. Efter 20 års kamp for den her omfartsvej, så er det endelig lykkedes at få trafikken lidt rundt om Nykøbing Falster. Det har jo især stor betydning for hele Marienlyst området, de mange turister, som er i det område, og især i sommerhalvåret jo pendler frem og tilbage. Og så har det selvfølgelig for vores vigtige forbindelse til Rostock, hvor Scandlines nu får langt bedre betingelser for måske endda på sigt også at køre timedrift. Jeg synes også, at omfartsvejen er en god ting i relation til, at den kører ikke langt uden om Nykøbing. Det vil sige, at der er stadigvæk en mulighed for, hvis man har lyst til lige at dreje ind til Nykøbing, jamen så er du der i løbet af 5 minutter. Du skal altså ikke ud på den meget store omvej for at besøge Nykøbing. Og det tror jeg, det er vigtigt for Nykøbing på sigt som handelsby, at man bevarer den mulighed for, at dem, der
passere forbi os, de hurtige lige kan dreje ind, fordi ellers så bliver det bare en gennemfartslandsdel, og det er det, vi for alt i verden skal undgå. Så jeg er faktisk glad for den løsning, der er kommet her, og glæder mig også til at se, når først Scandlines, de så for alvor begynder at markedsføre linjen Gedser-Rostock, så er jeg sikker på, at så vi ser endnu mere trafik igennem vores område. For mindre end en måned siden manglede man stadigvæk en del asfaltarbejde, men nu ser det ud til, at man kommer i mål, så man er klar til åbningen. Og nu nævner du, at den løsning her, det er jo den bynære løsning, der er blevet valgt. Det er jo staten og vejdirektoratet, der har stået for byggeriet. Hvilken indflydelse har Guldborgsund Kommune haft på valget af den her vejforbindelse? Ja, men alle, som har fulgt med i det her projekt igennem de sidste relativt mange år, det var noget af det, der allerede var startet op, da jeg blev borgmester tilbage i 2010, og faktisk en af de første sager, som jeg for alvor kastede mig ud i. Og mit hovedformål dengang, det var egentlig at sikre, at forbindelsen den nu kunne åbne senest i 2014. Den er så blevet skubbet et halvt år, men stadigvæk er vi heldigvis i 2014, og nu åbner den. Det, der jo var risikoen dengang, det var, at der var sat penge af i størrelsesorden, som passede til den bynære omfartsvej. Og der var jo visse kræfter, mange borgere i kommunen, som faktisk ønskede en anden linjeføring. Og det havde vi en lang, lang dialog, også med den daværende trafikminister Hans Christian Schmidt omkring. Han var på besøg af skellige gange og hørte både politikernes synspunkt, men også borgernes synspunkt omkring det her. Og jeg var egentlig også på et tidspunkt for, at vi så gik efter den store løsning, som jo var væsentligt dyrere end de 250 millioner, der blev sat af til det her. Og det sluttede egentlig op med, at jeg i en telefonsamtale og en mail med Hans Christian Schmidt stillede ham det meget konkrete spørgsmål. Hvis det er, at vi går efter den store omfartsvej, vil det så betyde, at vi også kan være sikre på at få den? Godt nok måske lidt for skudt, lad os så sige 2016, kan vi få garanti for det? Og der var Hans Christian Schmidt meget klare svar til mig, at det kunne vi ikke være sikre på. Og det betød så, at vi også politisk holdt fast i den beslutning, som der tidligere var taget i det gamle byråd om, at det vi målrettet gik efter, det var den bynære omfartsvej. Og jeg er faktisk glad for i dag, at så kan sige, jamen så lykkedes projektet, dem blev gennemført som planlagt, og nu står vi foran en åbning. Så alt i alt, så synes jeg, at vi skal alle sammen glæde os over, at nu har vi den her vej. Og så kan det godt være, at der skal arbejdes på lidt bedre forbindelse fra motorvejen ind til den her omfartsvej, og ligeledes fra der, hvor den går ud omkring Urgård, og så videre til Gedser. Men vi har opnået det, som vi i virkeligheden ville med den her vej, nemlig at vi vil ikke have al den her tunge lastbiltrafik ind igennem Midtbyen. Så jeg synes faktisk, at vi står med noget af en succeshistorie. Jeg er sikker på, at når projektet også for alvor bliver kørt ind, så vil man også takke os politikere og se i bakspejlet på, at det her det var godt, vi fik det. Her er vi tilbage i pinsen 2013. Det var Banedanmark, der stod for bygningen af en bro til jernbanen hen over den nye omfartsvej. Samtidig kunne man bygge den bredere, så der var to spor, så den var fremtidssikret til Femernforbindelsen. Selve broen blev støbt ved siden af og skubbet på plads i pinsen, så der kun var afbrudt togtrafik i 3 dage. Når man ser på tidligere tegninger omkring vejen, så kan man se, at det her det er etape 1, og etape 2 skulle så fortsætte ud bag skoven ved Krejhave og gå vest om Gubbensevej. Ved du, om der er nogle planer om, at anden etape vil blive ført ud i livet? Altså, jeg kan i hvert fald sige så meget, som at pengene er ikke sat af på de kommende års finanslov til at gennemføre den her etape. Det, som vi har talt en del med Vejdirektoratet, det er jo om muligheden for at lave nogle tiltag på den nuværende vej, som gør, at det bliver nemmere og hurtigere at passere igennem.
Og det kunne faktisk gøres for relativt få midler. Og det vil vi selvfølgelig fortsat kæmpe for, at det bliver en mulighed. For det er klart, at hvis der kommer endnu mere trafik, end der har været tidligere, og det er jeg sikker på, der gør, jamen så vil der blive en flaskehals på den strækning. Og det kan der også blive på strækningen fra der, hvor omfartsvejen slutter, og så ned til Gedser. Men der har været rigtig mange ting i spil omkring begge strækninger. Blandt andet har man jo fra Scandlines på et tidspunkt markedsført konceptet omkring et OPP, altså hvor man går ind og laver et offentligt-privat partnerskab, således så Scandlines kunne være med at investere i den her vej, og dermed også gøre den måske til en betalingsvej. Det har Scandlines foreløbig trukket lidt i land omkring, altså nu vil man gerne lige have den nye strækning her funderet for at se, hvor meget trafik kommer der i realiteten så også. Men det kunne jo forestille sig at være et projekt, som man trække op igen. Udfordringen med det er jo, at os, der kører der til hverdag, vi skal jo selvfølgelig ikke betale 12 for at køre på vores egen veje. Og hvordan får du så opkrævet den her 12, hvis det kun skal være på dem, der sejler Gedser Rostock? Så skal det jo være i forbindelse med billetten. Og hvis du spørger mig, så er billetten faktisk okay i pris i forvejen. Så en oven i billetten der, det vil ikke være attraktivt for os som kommune. Så det er et koncept, der kan arbejdes videre med, men jeg tror ikke, det er noget, vi vil se komme på den korte bane. Jeg ser dog også andre muligheder end betalingsvej for at gøre strækningen ned til Gedser hurtigere farbar. Så lad os nu se, jeg er sikker på, at når vi får det her, og hvad hedder det, man vil opleve, at det i hvert fald i perioder vil tage 10 minutter til et kvarter kort og køre den strækning, jamen så lad os lige få kørt det ind, og så se, kommer der væsentligt øget, især godstrafik igennem vores landsdel, så må vi tage det op igen. Ja, man kan jo sige, at ude i fremtiden, hvis trafikken skal stige væsentligt, så kan man måske også hive de idéer frem, som der var i det tidlige forløb omkring at lave en motorvej direkte fra Ønslev og helt ned til Gedser. Ja, men det kunne man da. Det er korrekt. Udfordringen ved at lave en helt ny vej på den strækning, det vil selvfølgelig være, at der vil være en masse lodsejere på den strækning, som ikke synes, det er nogen rigtig god idé, at man laver en motorvej fra Gunsløv direkte til Gedser. Og jeg vil også sige, at det store projekt, det vil i hvert fald også kræve, at der kommer rigtig meget mere trafik, end det vi kender i dag for det ene år en finanslov. Det tror jeg godt, jeg kan sige, uden at være folketingspolitiker. Jeg tror, at der, hvor vi skal lægge kræfterne, det bliver ved at lave nogle tiltag på den strækning, vi kender i dag, for at gøre den hurtigere farbar. Og det kunne være noget 2-1 vejlinje, som vi kender andre steder fra, hvor at det gør det hurtigere at overhale. Og på strækningen mod Gedser, der kunne måske også laves en 2-1 bane, således at man kunne lave 90 km på langt større strækning. Det vil også gøre det hurtigere, det vil gøre det for mig at se også mere sikkert. Men lad os nu se, det er i hvert fald noget og nogle tiltag, som vil kunne laves for nogle penge, som er langt billigere end det projekt. Det vigtigste vil jeg godt understrege igen, og det har det været helt fra dag 1, da man startede om den her omfartsvej. Det har været at få let den her tunge trafik udenom Nykøbing, og jeg synes, løsningen er perfekt. Og nu er det jo så blevet den bynære vej, som har 4 tilkørselsmuligheder, kan man sige, i hver ende en, og så er der så 2 undervejs. Tror du, at det vil have nogle konsekvenser for Nykøbing, selvom den ligger tæt på Nykøbing, at der måske er mange, der ikke vil komme igennem byen og måske gøre deres indkøb? Det tror jeg netop ikke, for jeg tror, at når man tager Gedser Rostock-linjen, så ved man, da der er 2 timers drift på den, at man skal hjemmefra have god tid for at være sikker på at nå det. Og det betyder, at der er nogen, der kommer til Nykøbing og siger, hovsa, jeg har egentlig god tid, jeg kunne godt lige dreje en tur forbi Nykøbing. Så jeg,
Jeg mener jo stadigvæk med den bynære, at der er rigtig gode muligheder for os at skabe noget handelsliv fortsat i Nykøbing. Og det er vigtigt for Nykøbing som handelsby, at vi bevarer den mulighed. Og man har jo desværre set fra andre byer, som bliver afskåret fra en central trafikår, at så dør man stille og roligt. Der er også en stor fordel ved Nykøbing Falster, at det stadigvæk også vil være det fremover en stationsby. Alene det gør også, at pendlingen, kan man sige, den vil blive fortsat god fra Nykøbing. Og det med logistik i det hele taget, det er så vigtigt for en mellemstor handelsby og provinsby, som Nykøbing er. Så derfor ser jeg egentlig også den her omfartsvej. Jeg ved godt, at der er nogle af de huse, som ligger på strækningen, som tænker, at det var da pokkers, vi ikke fik den vej, der går rigtig langt udenom os. Men jeg tror, at alle faktisk bliver glade for det her, når først vi kommer igennem det. Fordi en af de ting, man også vil opleve, det er de opbremsninger, som der blandt andet i dag er inde igennem Nykøbing. Dem vil man jo ikke mærke i samme grad, fordi der vil være et flow i det via de her to rundkørsler, der er lavet. Så alt i alt, så er jeg faktisk rigtig glad for den løsning her. Når man ser på Skovalléen, som jo er en lille omfartsvej, der blev lavet i starten af 80'erne her i Nykøbing fra Banegårdskrydset ud mod Refa, så er der jo skudt en masse industri op omkring den vej. Er der på nuværende tidspunkt nogle planer eller nogle projekter omkring, at der skal etableres industri eller beboelse ved den nye omfartsvej? Altså det ligger umiddelbart ikke i nogen kommuneplaner pt., at der skal det. Men jeg kunne da godt forestille mig, at man på sigt vil lægge noget erhverv ud mod den her nye omfartsvej. Jeg vil sige, at det vil næsten være naturligt at gøre det, i takt med, at de tidligere eller de nuværende erhvervsarealer i byen også stille og roligt jo er fyldt op. Vi ved jo, at det, man efterspørger som erhvervsvirksomhed i dag, det er, at man ligger centralt på noget godt logistik. Forløbig så har vi jo et nyt erhvervsområde omkring Nørre Alslev Business Park Falster, den her afkørsel 43, hvor vi faktisk får 43 nye hektar nu. Og jeg tror nok i første omgang, der vil vi lægge kræfterne på at få udbygget det. Og så må vi jo se, hvis der opstår en efterspørgsel efter mere erhverv omkring Nykøbing og nye erhvervsarealer, jamen så vil det for mig at se være naturligt at lægge det i forbindelse med den nye omfartsvej, fordi at du har den her østkorridor, som jeg tror vil vækste meget i de kommende år. Og nu er det jo altså her lørdag den 15. november, at vejen skal indvies. Og du skal jo selv være med sammen med transportministeren. Kan du fortælle lidt om, hvad der kommer til at foregå denne dag? Jamen, det bliver jo en ret stor happening, om jeg så må sige, i og med, at vi starter allerede klokken 10, så vidt jeg husker, med et vejløb, hvor der er mulighed for at løbe forskellige strækninger. Jeg har selv valgt 5 km. Og der løber transportministeren, så vidt jeg har forstået det, også med. Og det gør direktøren for Scanlines i øvrigt også, som er medsponsorer af det her, sammen med Vejdirektoratet og Guldborgsund Kommune. Og der er 1.000 løbere tilmeldt til det her løb. Det er jo en unik mulighed at få lov at løbe. Det er selvfølgelig ikke ligesom et broløb, men det er næsten det at få lov at løbe på en ny vej, inden der for alvor begynder at køre biler. Det vil være den eneste gang i historien, tror jeg, hvor det vil kunne foregå, fordi den er totalt afspærret. Så jeg vil da anbefale, at man prøver at klikke ind på kommunens hjemmeside, der bliver man henvist direkte til det her, og der er en mulighed, tror jeg, stadigvæk for at melde til. Der er vist enkle pladser. Og så har vi allieret os med forskellige foreninger, som på dagen også kommer ud og viser frem, hvad de nu kan. Så det bliver en dag med godt humør, og der er mulighed for at få lidt at spise og lidt at drikke på stedet. Så vi håber selvfølgelig, at der er rigtig mange Guldborgsund Gensere, som møder op til det her ret store arrangement, som det faktisk bliver med mange mennesker. Så det bliver en god dag. Hvem kommer til at skal klippe den røde snor? Jamen det gør transportministeren, fordi det er Vejdirektoratets projekt, og det er jo en statsvej, så det er helt naturligt, at transportministeren klipper snoren. Jeg er selvfølgelig glad for, at jeg har fået mulighed for at holde en tale også, og det vil jeg selvfølgelig benytte mig af for at så takke ministeriet for, at nu er projektet færdigt, også til den lovede tid faktisk. Og at det forhåbentlig jo ikke er det sidste projekt, som vi skal være sammen om at åbne over de kommende år. Vi ved jo alle sammen, at der er mange store infrastrukturprojekter på vej til os. Så transportministeren, han vil lære Guldborgsund og Lolland Falster rigtig godt at kende nu her i løbet af de kommende år. Så,
Så det er meget glædeligt. Det her det er sådan set startskud på alt det, der kommer til at ske. Ikke? Når man siger, nu klipper vi snoren på det her, og der vil blive en happening også her på et tidspunkt, når vi for alvor går i gang med at bygge på afkørsel 43. Der er et nyt fængsel på vej. Vi har Storstrømsbroen på vej. Vi har hele infrastrukturen på banerne, eller på banen mellem Overhovedet og Rødbyhavn. Og ikke mindst det allerstørste projekt jo, Femerntunnelen. Ikke at forglemme et akut sygehus. Altså der er simpelthen så mange projekter i gang, så at man som både borgere og borgmester tænker, hold da op, kan det virkelig være rigtigt? En gang imellem, så må man jo knibe sig selv i armen og sige, det kommer aldrig nogensinde til at ske mere, tror jeg, at vi i løbet af så kort en periode, altså 6-8 år, får investeringer på 70 milliarder til Lolland-Falster. Det er en unik situation. Så jeg håber, at alle borgere på Lolland-Falster, ligesom mig, ranker ryggen og siger, ja, nu har vi virkelig chancen for at sætte os i førersædet i mange forskellige situationer, fordi der vil være rigtig meget fokus på vores område over de kommende år. Så IMITE, det vil blive endnu bedre, og ikke mindst, så vil der blive fuld beskæftigelse. Så det er kun at komme i gang. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget til de kommende år, fordi den udvikling og vækst, som er på vej til os, det er der ikke andre steder i landet, der bliver så massivt som i vores område. Og netop alle de her mange byggerier, der skal laves rundt omkring på Lolland og Falster og Guldborgsund Kommune, dem vil TVM selvfølgelig også følge løbende, og vi er også til stede jo ude ved indvielsen af vejen her lørdag den 15. Kan du fortælle, hvorhenne præcis arrangementet kommer til at løbe af stablen? Jamen, så vidt jeg husker, så bliver det ude ved tilkørslen, altså, når man kommer sydfra fra Gasser, og så ved tilkørslen der, der kommer i hvert fald til at foregå en hel del, og så bliver det selvfølgelig også ude i den anden ende ved Silvan. Men så vidt jeg husker, så er det ved tilkørslen, når man kommer sydfra fra Gasser mod Nykøbing. Der drejer man lige af der, og så vil der være arrangeret parkeringspladser og ting og sager. Og ske en masse lige i det område, og så kan man jo køre, ikke af omfartsvejen endnu, men man kan jo så køre hele vejen rundt, hvis også man vil se det omme fra den anden side. Eller man kan bare tage en stille og rolig spaceretur på omfartsvejen, man behøver jo nødvendigvis ikke at løbe. Den er jo de her godt 5 km, så det kan man godt klare. Før selve byggeriet af omfartsvejen kunne gå i gang, skulle statens arkeologer undersøge grunden. Jamen, vi er i gang med at lave en udgravning her på den første del af forløbet på det, som skal være omfartsvejen, som skal løbe udenom Nykøbing Falster. Og vi har det, vi udgraver, simpelthen en række forskellige bebyggelsesspor fra jernalder og middelalder. Og kan du fortælle lidt om, hvad I har fundet på nuværende tidspunkt? Jamen det felt, vi står på nu, den åbning, som I kan se her bag os, det er, der har vi resterne af et formodet gårdkompleks fra jernalderen, cirka tiden efter Kristi fødsel. Og det består af et hovedhus og et mindre hus, som sikkert er anlagt i tilknytning til det, og så et større hegnsforløb, som simpelthen omkranser hele arealet, og som også kører ned bag jordbunkerne bag os. Og det kan vi jo kigge på her om lidt, men de andre steder, hvor I også har udgravninger nord eller syd for Nykøbing, er det så andre ting, I har fundet der? Nej, altså vi har altså på samme areal som her, der har vi noget middelalderbebyggelse, som ligger længere nede, sådan cirka 100 meter herfra. Og vi har andre spredte spor fra jernalderen. Men det er jernalder og middelalder, som vi har lige pt. Erkendt her på området. Hvor mange er I i gang på en gang med at grave ud? Jamen her er vi cirka 7 mennesker i gang med en udgravning. Men sideløbende med det, så har vi jo så en forundersøgelse. Altså det vil sige, hvor at man mere sådan punktvis foretager nogle undersøgelser i det areal, hvor der skal anlægges vej på. Og der går vel pt. En 4-5 mennesker, som er engageret med det. Så en 10-12 mand er vi i gang i alt lige pt. Og nu kan man sige, at her der er det jo så et stort område, I har gravet ud på. Men ellers, hvis man kommer kørende i biler og kan se de forskellige steder, I er i gang, så er det jo sådan nogle lange grøfter, I laver. Ja. Og de er jo ikke engang en halv meter dybe. Er det nok til, at man kan komme ned og finde noget? Jamen altså, det er nok til, at man kan finde. Det som I ser, når man ser de lange grøfter, det er det, som vi kalder en forundersøgelse. Og det er en undersøgelse, hvor vi foretager nogle stikprøver inden for arealet for at se, om vi kan spore os frem til, hvor har bebyggelserne ligget i oldtiden. Og når man lægger de grøfter, som de er vel cirka 2 meter brede og bliver lagt med cirka 15 meters mellemrum, så er man som oftest i stand til at kunne identificere huse og andre konstruktioner for oldtiden, når man graver.
Så det er simpelthen den måde, vi finder ud af, hvor vi skal placere udgravningerne på. Og når udgravningen så starter, så laver man det her store felt, som I kan se, som vi har her. Nu har I jo været i gang et stykke tid her i foråret. Hvornår skal I være færdige? Jamen den her udgravning, som vi er i gang med her, den skal være færdig i midten af juni måned. Men i resten af forløbet her, hvor at vejen skal ligge, der kommer til at være nogle flere udgravninger, som selvfølgelig vil komme i gang senere på året. Så nogen endelig deadline kan jeg ikke give, men vi vil have udgravninger fortløbende inden for det næste stykke tid i hvert fald. Men den første del her, det er midten af juni måned. Er det så noget, der har været planlagt, eller er det med til at forsinke projektet af selve anlæggelsen af vejen? Nej, det tror jeg ikke er med. Altså det har været med i planlægningen, at der skal være arkæologiske udgravninger på sådan et stort projekt som det her. Så nogen forsinkelse bliver det ikke, nej. Hvem er det, der står bag de her udgravninger helt præcis? Jamen det er museet i Museum Lolland Falster, som står bag de her udgravninger, museet som er beliggende i Nykøbing Falster. Og vi har simpelthen stået for forundersøgelsesdelen og også for udgravningsdelen på hele det tracé, hvor der skal lægges vej. Nu kan man sige, at her der graver I jo ned sådan på meget traditionel vis, men der er jo nogle nye teknikker til rådighed, blandt andet over ved Rødbyhavn, hvor man borer ned i stedet for. Ja. Hvorfor gør I ikke det her? Jamen, grunden til, at vi ikke borer her, det er fordi, når vi på det her areal, der regner vi mest med at finde spor efter jernalder og bronzealder og middelalder. Og der, de spor, vi finder, det er nedgravninger, som oftest til enten affaldsgrupper, altså en form for mødinger, eller også til stolpehuller, som er de spor, vi kan se efter husene. Og dem vil vi simpelthen ikke finde, hvis vi laver boringer. Så skal vi være meget heldige, at vi lige borer igennem et stolpehul eller en af de her mødinger. Og så vil vi jo selvfølgelig kunne identificere det. Men på et areal som det her, så er det meget mere hensigtsmæssigt at foretage sådan en åbning, som vi gør. Det er mere, hvis man skal komme dybt ned, og man regner med at kunne finde lag efter stenalderbebyggelser, så vil man lettere kunne se det med de her boringer. Men på sådan et område som det her, så er det slet ikke aktuelt. Hvis vi skal snakke årstal, hvor langt tilbage er I så kommet i det, I har fundet indtil nu? Jamen, her er vi cirka 2.000 år tilbage i tiden, til perioden efter Kristi fødsel. Så helt præcis, hvor vi ligger hen i de århundreder efter, det er svært at sige lige på nuværende tidspunkt. Men vi er cirka deromkring. Middelalderbebyggelsen, vi har fundet, det er nok omkring 1200-tallet, vil jeg tro, at dømme efter de fund, vi har gjort indtil videre. Kan man så sige noget om, nu er vi jo sådan lidt nord for Nykøbing, at det er noget tidligt forstad til Nykøbing, det I har fundet? Altså det skal ikke udelukkes, at den middelalderbebyggelse, vi har, kan være sammenhængende med noget af det tidligste Nykøbing. Men med jernalderbebyggelsen angår, så vil man være mere varsom med at udlægge det som tidlig Nykøbing. Jeg ved ikke, om man kan spore kontinuiteten så langt tilbage i tid, men for middelalderdelen, så kan det godt være noget af det allertidligste. Har I på forhånd haft nogle beviser eller formodninger, om der var noget at finde, eller er det bare, at I prøver jer frem og håber, at der er noget? Nej, altså inden museet laver forundersøgelsen, så laver vi jo det, som hedder en arkivalskontrol. Så ser vi på, hvad der ellers er fundet i området. Så vi har haft nogle klare formodninger om, at der i de forskellige områder godt kunne dukke noget arkeologi op. Og det kan vi blandt andet se ud fra, hvor vi har de kendte gravehøje henne, eksempelvis hvor de ligger i landskabet, eller hvor man ved tidligere udgravninger har stødt på bopladsfund. Så vi havde en formodning om, at vi ville finde noget her, og det har så også vist sig at holde stik. Når I så graver ned og finder nogle ting, eller finder nogle spor af nogle stolpehuller osv., hvordan kan I så vurdere, om det er fra stenalder, eller jernalder eller middelalder? Jamen det kan vi blandt andet se ud fra konstruktionen på de langhuse, som vi kalder dem, som vi finder. Altså der har man jo på et tidspunkt i oldtiden gået fra at have en række af stolper som bare taget, til at have to rækker af stolper som bare taget. Det har været cirka i begyndelsen af den tidlige bronzealder. Og hvis vi så finder et hus, som har to rækker, så ved vi i hvert fald, at vi kan udelukke stenalderen som mulig periode. Og så vil vi jo ellers også se det på, hvor stort huset er, hvor bredt spændet er mellem de tagbærende stolper. Og om hvis vi finder keramik i nogle af stolpehullerne eller i anlæg, som ligger i umiddelbar tilknytning dertil, så vil vi jo også kunne bruge det til at datere. Og det er jo så det, vi har gjort her. Det er blandt andet ud fra keramik, vi har fundet i stolperne, men også altså ud fra de affaldsgrupper, altså affaldsnedgravninger, vi har, hvor vi har fundet keramik, der kan vi se, at det er jernalderkeramik. Og det daterer jo så de huse, vi har. Men vi har jo så en del huse. Vi har jo de to her, jeg har nævnt, men vi har også cirka fire huse, som ligger længere nede ved Tingsted Å. Og der kan jo godt imellem de huse være nogle hundrede år fra det tidligste blev anlagt til det seneste blev anlagt. Men nu siger du, at det er stolpehuller, I finder. Det vil sige, at det må være forskel i jorden, som beviser, der har været stolper. Ja. Det vil sige, at altså, træ og så videre, alt det er rådnet væk. Ja, det er formuldet. Ja. Det er formuldet. Der skal være exceptionelt gode bevaringsforhold, for at vi kan finde træ bevaret. Vi har ikke fundet noget her.
Men vi kan jo se den mørke nedgravning fra der, hvor stolpen har været sat. Og nogle gange kan man også i den her mørke nedgravning se, hvad vi kalder for et stolpespor. Det er det, hvor hvis stolpen er blevet stående og har fået lov til at formulde nede i nedgravningen, så vil vi jo eksempelvis kunne se spor efter den der. Og det har vi nogle steder herude. Og så nævnte du, at I har fundet nogle potteskår, og har I også fundet nogle metaller eller noget? Vi har fundet, fra nogle af de middelalderanlæggene, har vi fundet bæltespænder af bronze, og vi har også noget læder, sikkert fra et tilhørende bælte, og vi har søm og navler af jern, og andre uidentificerbare jernobjekter, vi har fundet i de forskellige anlæg. Så mest af jern, og så nogle af de her enkelte bæltespænder af bronze, men ikke noget andet lige pt. Det, som I finder, hvad sker der med det? Skal det udstilles nogle steder? Jamen altså, på længere sigt er jeg sikker på, at nogle af de ting, vi har fundet her, vil blive udstillet. Så det kan slet ikke udelukkes, at det vil komme til at indgå i enten en lille særudstilling eller i museets faste udstilling. Men vi er jo heller ikke færdige på arealet nu, så der kan jo komme mange spændende ting endnu, som kan blive udstillet sådan fremadrettet. Så, hvad kunne det bedste være, I fandt? Hvad kunne være mest sensationsagtigt? Ja, altså hvis vi fandt nogle grave, som lå i tilknytning til nogle af de her huse, så ville det jo være, sensationsagtigt. Det ville i hvert fald være godt i forhold til også til at få en mere præcis datering af bebyggelse. Og, altså, så det ville vi gerne, men vi har ikke set spor af noget, som kunne tyde på at være gravelig på nuværende tidspunkt. Men skal vi prøve at gå og kigge på det udgravning, der er i gang her bag ved os? Jamen lad os gøre det. Det er nogle potteskår blandt andet, som ligger her på foten, som bliver taget op fra de her affaldsgrupper. De her potteskår, som vi har her, det er bestemt ikke noget af det fineste, vi har fundet herude, men det er jo alt sammen med til at kunne give os en datering af de forskellige anlæg, som vi graver. Altså det, som vi graver i nu, det er en, som vi, da vi tog over i overfladen, så lignede det et stort affaldslag, hvad vi også kunne kalde for et kulturlag, altså som er rest efter bosættelsessporene. Men når vi har gravet ned i det, så har det vist sig, at det har simpelthen været en række forskellige nedgravninger, som skærer hinanden, så anlagt på forskellige tid, men sådan omtrent efter hinanden. Og der kan vi jo så se på den keramik, som vi tager op for de forskellige af de her grupper, om der sker en variation, om en transformation af den her keramik over tid. Det kan jo være med til at datere nogle af de huse, vi finder her, hvis vi også finder keramik i selve stolpehullerne. Så det er sådan set det, vi er i gang med nu. Det er også derfor, vi graver den nu på den måde, vi gør, sådan så vi kan se alle de her forskellige affaldsnedgravninger i. Til dem, der ikke kan vente med at komme ud og køre på den nye omfartsvej til efter på lørdag, så er der her en lille smug premiere, hvor vi speeder hastigheden lidt op. Som nævnt er det denne lørdag, den 15. november, at vejen åbnes. Først er der motionsløb fra kl. 10 af og veteranbil optog. Og derefter bliver vejen over middag åbnet af transportminister Magnus Heunicken. TVM følger selvfølgelig begivenhederne og viser masser af klip i næste uge. Take me way back where the cool water flows, yeah.
det se. Sank vi sjælden som old kosher and wine. And I recall that you were mine in those Parisian days. Summer days spent outside corner cafes. Oh, I could write you paragraphs about my own Parisian days.
fortælle jer, den hedder Funiculi. Det var i Italien, er der en kæmpe vulkan, den hedder Vesuv. Og så var der en torvbane, der blev indviet. Og til indvielsen, så var der en fest, og så blev der skrevet dette stykke musik. Og alle de italienske slagtere stod og lavede nogle pizzeria, la multigranda, la mora. Og uno, du har tre, det er simpelthen fantastisk. Er der nogle englænder til stede? I can translate even English because of this one. Jeg er 60 år korrespondent, så jeg kan stadigvæk tre ord på engelsk. Good evening, everybody. Enjoy. Would it not? Så er jeg bjerne nu. Nå ja. Nu skal vi vide, hvor vi er henad. Se, det var Funiculi, og nu kommer. Det er fordi, jeg har sådan en takstok her, som er meget moderne. Ja. Og nu kommer, og måske at du kan introducere det næste Augusta. Det er vores sangerinde. Ja. Ja. Ja, og god aften. God aften. Ja, jeg må indrømme, jeg er meget rørt over at få lov til at synge i sådan et fantastisk orkester. Og de startede jo i Kulturbyåret i 1997. Og der hørte jeg dem første gang inde i Tivoli i Divan. Var det et eller to? Ja, det er jo rigtigt, og jeg har jo fuldstændig glemt at fortælle, hvordan orkestret blev til. Ja. Det var jo en dame, der hed Astrid Nielsen, og hun var en fantastisk danserinder og dansede i Cairo og Milano. Men så fik hun noget med gangtøjet, og så gik til violin i London og Budapest. Og jeg troede, hun gik i spagat. Ja, kastede sig både over det ene og det andet, og cigarrmusik, og så startede hun faktisk 14 Red Ladies i New York, men så længtes hun hjem. Og så havde hun premiere i 1934, det år jeg blev født, på Palazzo-hotellet. Er det ikke sjovt at tænke sig? Og de ting, som hun spillede, salonmusik og jazz, det er jo det, som 14 Red Ladies i al beskedenhed lancerer for jer i aften. Længe leve Astrid Nielsen, jeg ligner hende på en plet. Ja, og så var jeg jo så heldig, at der var jo en audition, fordi den gamle sangerinde, som var med i orkestret, fik problemer med halsen, og det kan jo ske for alle sangerinder. Og så var der jo som sagt en audition, og jeg var så heldig, at jeg var den eneste, der meldte mig. Så jeg fik jobbet som sangerinde, og det er jo altså meget stolt. Og nu skal vi have et nummer, der hedder Ich küsse ihre Hand, Madame, med dansk tekst af Thomas Winkler. Rolig. Ich
at de tit har savnet de tider, hvor han den værte favnet. Men de må tro mig, den tid sig nærmer, hvor han igen med atre om dem sværmer. Jeg ringer fra de gyldne spier, lyt efter hvad jeg nu den siger. Jeg kysser deres mand, madame, og følger herom hjem. Nu må de ikke tro, madame, at han har været slem. Han sad på en café, madame, og drak med fynd og klem. Han synes, hvis jeg var sød, madame, og jeg blev ganske blød. Madame, han elsker bare vi nået til vejs ende for TVM's udsendelse denne gang. Husk, at vi genudsender på forskellige tidspunkter, og tiderne kan du se her om lidt. Du kan også gå ind på vores hjemmeside tv-m.dk, hvor du både kan se programomtale, men du kan også fremover se udsendelsen direkte, når vi sender.